1992. Det er et meget specielt år, fordi der er ligesom kommet fred i verden. Sovjetunionen er faldet fra hinanden og blevet til en masse små lande, og muren i Berlin er faldet, og der er fred. Og det er ligesom om verden trækker vejret og tænker, det var godt. Man må jo sige, at det er også meget, meget usædvanligt, fordi den situation, som verden har været i, det har den været lige siden min fødsel. Og det vil sige, at fra 1946 og op til 1992, der var der den her splittede og delte verden. Og det er nu holdt op, og vi er alle sammen optimistiske. Vi tror, at nu kommer der til at ske fantastiske ting, og der vil være fred for evigt. Der vil aldrig mere komme problemer på vores lille klode. Det kom selvfølgelig ikke til at passe, men der er det her korte øjeblik, hvor vi alle sammen er fuldstændig fantastisk overstadige og fyldt med optimisme. På trods af det, så ligger jeg alligevel og kæmper med mit børnebogsprojekt. Børnebogsgunder er forsvundet ud i verdensrummet, og jeg er overladt til mig selv. Og jeg får så ovenikøbet en opgave, at jeg skal lave en dukke. Der er et medicinalfirma, som laver medicin, som man giver til små drenge, hvor deres vægt går for, de standser i vægten for hurtigt, og de bliver ikke særlig høje. Og der har man så fundet noget medicin, man kan give de her drenge. Og de skal så have en sprøjte hver eneste dag, indtil de bliver omkring 14 år. Og det er rigtig, rigtig hårdt. Og så har man tænkt, at det må vi gøre noget ved, vi må trøste dem. Og derfor så vil de gerne have, at drengene fik sådan en bamse, eller sådan en lille dukke, eller sådan en hygget, sådan en sovedyr af en eller anden slags, og tegne drengen. Og han kom til at se sådan her ud, og jeg skrev også en historie om ham, og det kom til at ligne mine andre bøger, og det er sådan en lidt munter historie om, hvordan han kæmper med at vende sig til, at han skal have den her sprøjte hver dag. Det her er så den model. Jeg lavede en tegning, og så fik jeg en til at sy den her, så vi havde sådan her skal han se ud. Og så var der så det her firma, som i øvrigt har lavet rigtig mange bamser, også fra Danmarks Radio, som fik opgaven, og den kom til at se sådan her ud. Han ligner ham jo meget godt. Men der var jo nogle produktionsmæssige hensyn, man var nødt til at tage. For eksempel så har han jo nogle små fine sko på, og det var simpelthen for besværligt, det kunne man ikke lave. Så derfor så har han jo bare tær i stedet for. Det gjorde det nemmere at producere ham. Og den blev sendt ud i hele verden, fordi det er noget medicin, som bliver solgt alle mulige steder. Så bogen, den her eksemplar, jeg har af bogen, den er på engelsk, men bogen kom ud, og der blev lavet rigtig mange af dem her, og rundt omkring i verden, der sidder der nu nogle voksne mænd, som har fået lov at blive højere, og som har sådan en her. Det synes jeg er rigtig sjovt at tænke på. Så lavede jeg en tegnefilm, som hedder Kval, som handler om... Ja, det er jo så ikke en børnefilm, men det er en film, som handler om en mand, som har svært ved at finde sig selv, og han prøver alt muligt. Han prøver at være berømt, og han prøver at ikke at være berømt. Han oplever faldet fra tinderne. En sjov lille film, som er uden ord. Jeg prøvede at eksperimentere med det med at lave film, hvor det, der foregår i filmen, ligesom skal forklare sig selv. Samtidig er det sådan en film. Jeg har altid synes, at teknologi var rigtig spændende at have med at gøre. Og på det her tidspunkt, der var det svært at lave animationsfilm med computere. Der fandtes nogle kæmpe store maskiner. Sådan en computer, den kostede 300.000, og det var jo en fuldstændig vanvittig formue. Men jeg arbejdede med nogle programmer, som kunne komme ind i en almindelig hjemmecomputer, en PC,
som man kunne arbejde med meget, meget, meget billigere. Og det har altid synes, jeg har altid synes det var enormt spændende at prøve, om man kunne faktisk komme til at lave ting, uden at det skulle koste kæmpe mange penge, fordi det at lave animation er svært at få lov til, og det er dyrt. Så derfor arbejdede jeg med de her programmer og med ganske almindelige hjemmecomputere og fik lavet den her film. Jeg arbejdede sammen med en ung fremadstræbende computernørd, Thomas Borch Nielsen, og hans firma Nielsen & Nielsen, som udviklede computerteknologi, som jeg fik lov at lege med. Øverste lag viser en ølflaske, der virvler gennem luften. Flasken er tegnet på papir og scannet ind. Andet lag viser personen Kval, der kommer gående. Hans bevægelser er tegnet på papir som i almindelig tegnefilm, og derefter scannet ind et efter et. Tredje lag viser en togvogn tegnet en gang på papir, scannet ind og flyttet rundt i programmet, så det ser ud som om toget kører. Fjerde lag viser det bagvedliggende landskab, lavet som papirkollage og scannet ind med høj opløsning hos Nielsen og Nielsen. Femte og nederste lag viser himlen, lavet som fjernsynsne. Dette lag er også lavet hos Nielsen og Nielsen. Og mens jeg sidder og laver lige præcis det her afsnit, så sker der noget meget usædvanligt ude i verdensrummet. Jeg har jo fortalt om Hubble-teleskopet, som har filmet ud i verdensrummet, og som har kunnet se 11 milliarder år tilbage i tiden. Siden Hubble-teleskopet kom op, der har man arbejdet på at få et teleskop op, som vil kunne se forhåbentlig helt tilbage 13,82 milliarder år tilbage i tiden. Og det teleskop, det sendte man op her lige før årsskiftet, og det er nu på vej ud i verdensrummet. Det hedder James Webb, og det ser sådan her ud. Det er et meget speciel konstruktion, fordi det er den her store gule skærm. Det er et spejl, som skal kunne fange de detaljer ude i verdensrummet. Men det, der, hvor det kommer ud, der skal det beskyttes, fordi det er helt væk fra jordens atmosfære. Og der er solen så voldsom, så det vil brænde op. Så derfor har man installeret sådan en stor skærm, som skal beskytte, som skal være imellem solen og teleskopet. Og sådan det er så stort, så det har man ikke kunnet bare sende op i udfoldet. Så derfor var det foldet sammen. Man kan nærmest sige ligesom en flagermus inde i raketten, og så blev det sendt afsted. Lige præcis i de her dage, der har man så mekanisk foldet det her store skærm ud, og situationen var sådan, at hvis ikke det var lykkedes, så ville det her milliarddyre projekt være spildt, fordi så ville det ikke kunne lade sig gøre. Men det lykkedes. Nu er skærmen foldet ud, og teleskopet er på vej. Det vil stadigvæk gå 14 dage før det er nået frem til der, hvor det skal være, for det er simpelthen så langt ude, så det er længere ude end månen, og der skal det hænge ude, og der vil man så forsøge
at tage billeder helt tilbage til Big Bang. Det er et meget, meget spændende og fantastisk projekt, som verden har sat i gang nu. I 1991, der startede jeg et projekt med den danske filmskole. Jeg satte et projekt i gang, hvor man kunne uddanne animationsinstruktører, tegnefilmsinstruktører, og vi fik ansat en mand til at tage sig af det, og vi fik optaget 6 elever, som gik i gang med en 2-årig uddannelse, og det så rigtig, rigtig godt ud. Så kom der meldinger fra filmskolen om, at eleverne var frustrerede, de var ikke tilfredse, de syntes ikke, de fik noget undervisning. Vi havde jo besluttet, at vi ville uddanne instruktører, og pludselig var vi i en situation, hvor det faktisk nærmest faldt fra hinanden. Vi kunne ikke give de nyoptagne elever det, de gerne ville have. Og jeg samlede så igen animationsbranchen, og vi sad omkring et bord ude på filmskolen og diskuterede, hvad skal vi gøre? Vi har den her vision om, at vi vil uddanne instruktører. Nu har vi ikke en lærer, der kan. Og jeg så rundt, og der var jo til stede i rummet de store kapaciteter, men alle havde det sådan, jamen det vi har for travlt, og det kan vi ikke, og vi ved ingenting om undervisning, og det vidste jeg sådan set heller ikke selv. Men midt i samtalen så sagde jeg, det kan da vel ikke være så super vanskeligt, man skal vel bare gøre sådan og sådan og sådan, og så sætte det i gang. Så blev der stille i rummet, alle så på mig og sagde, jamen det lyder da fint, det gør du. Og mig, som i hele mit liv, fordi jeg havde så elendig en skolegang, altid har sagt, at jeg vil gøre meget for at tjene penge, men undervise, det vil jeg ikke. Så sad jeg pludselig der og havde fået den, og fordi jeg sad i den der situation, at jeg var jo meget, meget søgen, jeg vidste ikke rigtig, hvor jeg skulle se hen, så sagde jeg, at jeg har tid lige nu og et par år, så jeg giver det et par år, så må vi jo se, hvad der sker. Og det kunne jeg så roligt sidde og sige, for faktisk så gik der jo 25 år. Sådan var det jo, fordi det var et fantastisk sted. Jeg var havnet, der var fantastiske udfordringer. Så det var at sige, der startede et nyt kapitel i mit liv. Ja, og så var der selvfølgelig skitsebøgerne. Der er rigtig mange. Der er 6 stykker fra 1992, og de indeholder, som altid, sjove tegninger, og jeg har fundet dem her frem, som måske skildrer mine følelser. De er nok også tegnet i efteråret, vinden blæser, og det fik jeg de her finurlige små tegninger. Jeg kom til at arbejde på filmskolen, men jeg kom også til at rejse rigtig meget på grund af det arbejde. Jeg kom rigtig langt ud i verden. Og allerede i 91, for et år siden, der kom jeg på en af mine første store rejser uden for Europa. Vi tog til Grønland, mig og Jette og Morten, på en fantastisk spændende rejse, hvor vi startede helt nede i Sydgrønland, og så rejste vi med båd op langs med kysten og kom til Nuuk og til Diskos og så fantastiske ting og landskaber, og de her rejser som den her blev nok en stor del af den inspiration, som jeg samlede sammen i løbet af 90'erne. Jeg har jo tænkt meget over, hvad det er, der gør, at jeg pludselig ikke kunne skrive til børn mere. Mine egne børn var blevet store, måske var det derfor. Måske var det, fordi jeg havde brugt alt, hvad der var af erindring og idéer fra min egen barndom. Så jeg trængte til at, ligesom at få fyldt på. Og det kan jeg jo se nu, når jeg ser tilbage på 90'erne, hvor jeg kom rundt på alle mulige fantastiske rejser, som jeg kommer til at fortælle om. Og det har givet stor, stor inspiration, og det har betydet, at de fortællinger, som jeg kom til at lave senere hen, så fylder de her rejser rigtig, rigtig meget.